Jeg har virkelig høje forventninger, men jeg tænker også, at de bliver indfriet. Jeg har hørt rygter om, at det skulle være en ret fantastisk forestilling. Hvordan bliver det at se din søn i hovedrollen i dag? Det bliver frygteligt. Nej, det bliver spændende. Jeg er sindssygt spændende. Hele familien er her. Det bliver spændende at se noget, man har haft så tæt ind på livet hele sin barndom. Fortolket på den måde, så jeg er meget beæret over at være her. Jeg elsker Kim Larsen, og jeg elsker hans sange, og jeg synes, han er vores største kunstner. Jeg har altid elsket Kim Larsens sange, også op i en ret høj alder. Det har virkelig været sådan en lyden af min barndom. Der var en gang, og kan tænke. Når nu min verden bliver kold og forladt. Hvordan tror du får det, når du ser ham op på scenen? Jamen, så tuder jeg vel. Kunne jeg forestille mig.